For 20 år siden var de børnehjemsbørn. Ifølge myten, dem der lærer alle tricks bliver kriminelle eller ender som samfundets tabere. Mennesker, der også ifølge myten helst ikke taler om deres fortid. Jeg skjuler det ikke, fordi jeg synes, min tid hernede den har været så god. Og så derfor har jeg så meget med, at jeg vil godt give den videre. Hvis jeg er fortsat i folkeskole, så er jeg blevet råd. På Rønshoved Skolehjem kiggede vi i gamle arkiver og inviterede 3 tidligere beboere på en tur tilbage til barndommens land. Det er nok den bedste barndom, jeg har haft. Det har nok været hernede. Fordi det har ligesom givet mig nogle muligheder, som jeg ikke havde derhjemme. Det er jo nærmere sig 400-500 børn, som jeg kan sige, jeg har haft kontakt med. Og jeg vil våge at påstå, at de 80% de klarer sig ganske almindeligt og godt. Willy Jacobsen var også forstander dengang Bente, Kim og Svends hverdag foregik på hjemmet ned til Flensborg Fjord. Og i dag er de for første gang sammen, siden de for mere end 20 år siden forlod Rønshoved Skolehjem. Jeg blev ikke den råd, som jeg var. Det ændrede dit liv faktisk, mener du selv? Ja, det gør det. Det gør det faktisk. Temmelig kraftændret. De har præget sådan til, altså lad bestemme selv, men alligevel en lille harn i bak, hvor det skubber der. Og hånden, der skubbede Svend, fik ham gennem skolegangen, sendte ham i lære som maskinarbejder og gjorde ham siden til styrmand. Bente stak af for forældrene som 12-årig. For hende blev skolehjemmet et nyt og bedre hjem. Jeg fik lige pludselig en masse frihed. Alle mine pligter derhjemmefra, dem havde jeg jo ikke med her. Jeg skulle ikke op og stå op 5:30 om morgenen for at få en kone op af sengen, eller jeg skulle ikke sørge for, at andre kom i skole. Altså, jeg skulle ikke være den lille voksen mere. Jeg havde lov til at være barn. Som alle tidligere skolehjems- og børnehjemsbørn er også Bente, Kim og Svend stødt på fordommene om institutionsbørnene som samfundets kommende tabere. Jeg tænker på, at de ved jo ikke, hvad de snakker om. Altså, de har jo ikke selv haft noget med systemet at gøre. Jo. Altså, den fordom har jeg måske også, inden jeg kom herned. Ikke? Men sådan er det jo slet ikke. Jo. Det er jo akkurat ligesom at komme på en efterskole. Det er bare lidt før, man kommer her.